Så har vi en stjerne, der egentlig i virkeligheden står bag solen, så vi burde... Anja Ketty Andersen, forsker i astrofysik og modtager af H.C. Ørsted sølvmedalje og Rosenkjærprisen. Hun var på besøg på Alsund Gymnasie i Sønderborg ved foredraget Stjernestøv. Det var i anledning af Girls Days of Science på EUC Syd. Jamen, pænt goddag og tusind tak for invitationen til at komme. Men jeg hedder Anja Andersen, og jeg er lektor på Niels Bohr Instituttet, hvor jeg er astronom, så jeg arbejder simpelthen med at prøve at forstå universet. Og sådan mere konkret, så prøver jeg at forstå, hvor kommer det stjernestøv fra, som vi kan se på billedet her, som er en del af Ørnetågen, og hvordan bliver det til planeter, fordi jeg vil gerne forstå, hvordan får vi dannet lignende planeter, kan vi forvente, der er i universet. Det vil jeg snakke en lille smule om, men i virkeligheden vil jeg også prøve at snakke om nogle af de nyeste forskningsresultater, som jeg ligesom bare er tændt af lige i øjeblikket, sådan så jeg I gerne, når vi er færdige her om 40-45 minutter, skulle være helt fremme ved forskningsfronten, og så ved I simpelthen, hvad er det, vi går og bøvler med lige nu på Niels Bohr Instituttet. Som astronom, så sidder man jo enten på et bjergtoppe med kikkerter og kigger ud, eller også så har man satellitter, som kigger ud i rummet. Og grunden til, at man har brug for både at have kikkerter på jorden og satellitter, det er fordi, vi bor på en planet, der har en atmosfære. Og det er sådan, at det her er en model for jordens atmosfære, hvor det her det er jordoverfladen, og så har vi atmosfæren opover. Og så er der aftegnet, hvad for nogle forskellige slags lys, der kan komme igennem jordens atmosfære. Og astronomer, vi er meget inklusive, så vi synes, at alle former for lys er lys. Så for os så er gammastråling, røntgenstråling, ultraviolet og synligt lys, det er alt sammen lys, og infrarød og mikrobølger og radiobølger kalder vi faktisk også for lys. Så for os er det alt sammen lys med enten forskellige energier, så snakker man om frekvenser, eller forskellige bølgelængde. Hvor radio er det, man kalder langbølget, og gamma er det, man kalder kortbølget. Jordens atmosfære den er så kun gennemsigtig for nogle bølgelængder. Så den her røde linje viser, hvor strålingen ikke kan komme igennem. Så vi har altså det, vi kalder et optisk vindue, hvor synlig lys kan komme ned til jordens overflade, og så har vi et radiovindue, hvor radiobølger kan komme ned til jordens overflade. Og alle de andre bølgelængder, dem kan vi altså ikke observere direkte fra jorden, fordi at jordens atmosfære æder for meget signalet, sådan så at det når ikke ned til jordens overflade. Hvis I lige kigger her på det ultraviolette, så kan I se, at der er sådan et lille bitte hjørne af det ultraviolette, som faktisk kommer ned gennem det optiske vindue. Og det er det lille hjørne, som giver hele fornøjelsen med solcreme og hudcancer og alt det der. Så derfor skal man måske være meget glad for, at vi slipper for resten af det ultraviolette lys. Men som astronom synes man, det er irriterende, for jeg vil faktisk gerne bare se det hele fra jordens overflade. Så vi har altså kikkerter, der står på jordens overflade. Men som I kan se her, det optiske vindue, hvis man bare går 3 km op i atmosfæren, så bliver det jo faktisk dobbelt så bredt. Så det er derfor, astronomer har en forkærlighed for at smide kikkerter op på toppen af bjerge. Det er simpelthen fordi, hvis vi sidder på en bjergtop, så kan vi se meget mere, fordi der er simpelthen meget mere stråling, som vi kan modtage. Så har vi radioteleskoper, som også kan stå på jordens overflade, og alle andre bølgelængder, der bliver vi altså nødt til at bygge en satellit, som skal flyve uden for jordens atmosfære, for at vi kan se det, vi gerne vil se. Så nu vil jeg gerne give jer nogle eksempler på, hvad er det, så vi kan se, når vi kigger på universet med forskellige øjne i forskellige bølgelængde. Så hvis vi lige kigger på Ørnetågen igen, og Ørnetågen er sådan en stor interstellar sky i vores egen galakse Mælkevejen, og den består af en masse stjerner, som vi ser her som lysende prikker, og så mellem stjernerne ligger der en hel masse gas og støv, og med støv, der mener jeg i virkeligheden sådan nogle små røgpartikler, så det er de partikler, man kan se i lyskeglen der for projektoren, altså sådan nogle helt små fine partikler, som glimter. Og det er sådan nogle små partikler, der er ude i rummet mellem stjernerne, og de består formentlig primært af noget, der minder om strandsand, og noget, der minder om sod, som man har i grillen her om sommeren. Men det er jo så det, vi prøver at finde ud af, hvad består det her støv egentlig af. Det støvet gør, det er, at det blokerer for noget af lyset, så derfor de her sorte plamager, det er så, hvad skal man sige, manglende stjernelys, som ikke når ned til os, fordi at støvet spiser noget af signalet. Grunden til, at den her struktur hedder Ørnetågen, det er, fordi hvis man har rigtig god fantasi, så kan man forestille sig, at der er et hoved her, og så er der vinger der. Og så kan jeg altså forestille jer en ørn, der svæver sådan et eller andet sådan her ude i rummet. Det kan I måske sådan lidt se for jer. Hvis vi lige zoomer ind midt i Ørnetågen, der er sådan nogle strukturer, som består af gas og støv, som vi lige zoomer ind på. Så det næste billede, der er vi zoomet ind, og så har vi vendt dem 45 grader. Og så ser det sådan her ud. Og der køber I så måske mit argument om, jamen i virkeligheden er det noget gas, hvor der er en hel masse små støvpartikler blandet op i. Og det er så inde i de her gas- og støvskyer, at man får dannet de nye stjerner, og når de nye stjerner bliver dannet, så blæser de det resterende gas og støv væk. Den her struktur, den er så stor. Så sådan en lille bløb der, det er simpelthen det, der bliver til noget, der svarer til solen med alle planeterne omkring sig, altså vores eget solsystem.
Så der simpelthen laves rigtig, rigtig mange solsystemer ud af den her struktur. Og vi mener, at grunden til, at den lyser rigtig meget op i toppen, det er, fordi der er en masse nydannede stjerner, som er begyndt at prøve at blæse sig ud, sådan så de kommer ud af skyens top. Det her, det er så sådan, som den her interstellare sky, den tager sig ud i synlig lys, altså det, vi kan se med øjet. Hvis vi nu kigger på præcis det samme område med en satellit, som kan se det, man kalder varmestråling, det, man kalder infrarødt lys, så tager området sig sådan her ud. Så kan I se, det er det samme. Vi har de tre søjler der, og så har vi de tre søjler der. Og så må man jo sige, så får man en helt anden opfattelse af, hvordan det her område ser ud. Fordi før, der ser det jo ud, som om der var næsten ikke nogen stjerner, men det er faktisk bare synsbedrag. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange stjerner i det her område. De lå bare bag sådan en tynd tåge af gas, så vi ikke kunne se det. Og så kan man også se, at de der gassøjler, nå ja, så er de jo altså ikke mere kompakte, vel? Så det er rigtigt nok, at der er nogle steder, hvor gassen er tæt, der får vi nok dannet nogle nye stjerner. Men her der er gassen simpelthen for tynd, så der får vi nok ikke dannet nogen stjerner. Så det er derfor, vi gerne vil kigge i forskellige bølgelængder. Det er jo fordi, som astronomer, der er det eneste, vi kan, det er at sidde med kikkerterne og kigge ud på lyset med forskellige bølgelængder, og så prøve at sammenligne de der billeder, og så prøve at forstå, hvad er det så, vi ser, når vi kigger i forskellige bølgelængder på de forskellige billeder. Hvis vi så lige kigger på vores egen galakse Mælkevejen, som man jo ser som sådan et lysende bånd hen over himlen, så har man jo siden de gamle grækere undret sig lidt over, hvorfor i alverden ser Mælkevejen sådan ud. Hvordan kan det være, at stjernerne ikke ligger jævnt fordelt over det hele? Hvordan kan det være, at de ligesom ligger i sådan en flad skive? Og så tænkte man, okay, så må solen på en eller anden måde befinde sig i sådan en flad skive. Og så mente man, at Mælkevejen det var ligesom hele universet. I 1950'erne fandt man så ud af de her mørke plamager, der er hen over den der lysende skive. Og der vil jeg sige, hvis I har en fuglekikkert eller en teaterkikkert, så prøv at gå ud sådan en mørk aften, som det er her om vinteren. Kig op på Mælkevejen, fordi så kan I simpelthen se, at den der lysende tåge faktisk opløses til tusindvis af stjerner, så man ligesom kan overbevise sig selv om, at der er faktisk stjerner der. Og de her gas- og støvskyer, hvis de ikke havde været i Mælkevejen, så ville Mælkevejen faktisk lyse en milliard gange klare på nattehimlen. Så det tager altså virkelig ret meget af lyset, at de der gas- og støvskyer er der. Hvis vi tager en rigtig god kikkert og prøver at zoome ind på sådan et område af Mælkevejen, så som vi zoomer ind, så kan vi dels se, at det faktisk er stjerner, at det der, der ligesom bare ligner lysende plamager, det er faktisk en hel masse enkeltstjerner, der ligger ganske tæt ved siden af hinanden. Og mellem de der enkeltstjerner, der ligger så de der gas- og støvskyer, og nu er vi så ved at zoome ind på sådan et en gas- og støvsky, hvor der er ved at blive dannet en masse nye stjerner, så derfor så lyser den rigtig meget op, fordi nydannede stjerner, de lyser rigtig meget. Og lige om lidt, så skulle I gerne få sådan en genkendelsens glæde og tænke lige præcis, den her interstellare gassky, den har jeg simpelthen set før. Fordi at det, vi ser her, det er, at vi er ved at zoome ind på ørnetågen, som jo netop er en interstellare sky i vores egen galakse Mælkevejen. Så det håber jeg, at jeg nu har fået overbevist jer om, at det er faktisk i vores egen galakse, den ligger. Så Mælkevejen, den ser altså sådan her ud, når man kigger på det med øjet. Men det næste billede, jeg vil vise jer, der vil jeg så vise jer, hvordan ser Mælkevejen så ud, hvis vi kigger på den med alle de forskellige instrumenter, som vi har. Altså alle de forskellige satellitter, de forskellige typer af kikkerter, vi har. Hvordan ser Mælkevejen så ud i hele sin herlighed, når vi kan se lyset i alle de forskellige bølgelængder, som ikke kun er begrænset til, hvad vores øje kan opfatte. Og så ser Mælkevejen faktisk sådan her ud. Så det her, det er det samme billede, som vi så før. Det er Mælkevejen i synlig lys. Og det, der giver lyset her, det er så det, vi kan kalde de levende stjerner, altså stjerner som solen, som er i gang med at lave hydrogen om til helium, og ligger der i nogle millioner til milliarder år og brænder stille og roligt, og så lyser tingene op. Panelet her nedenunder, det er røntgenstråling, så det er faktisk, hvad Superman ville se, hvis Superman gik ud en mørk aften og kiggede op mod Mælkevejen. Og det er jo så ikke helt sandt, fordi hvis nu Superman gik ud og kiggede op mod Mælkevejen i aften, så ville han faktisk ikke kunne se noget som helst. Og det skyldes jo, at jordens atmosfære ikke tillader, at noget af røntgenstrålingen kommer ned til jordens overflade. Så den eneste måde, at Superman kunne se det her på, det var faktisk ved at spænde kappen på fast, og så flyve uden for jordens atmosfære, ligesom den røntgensatellit, som har taget det her billede. Så det her, det er altså Mælkevejen i røntgen. Nedenunder ser vi Mælkevejen i gamma-stråling. Og det, vi mener, vi ser her, det er så strålingen fra det, som astronomer kalder døde stjerner. Altså det, som vi kalder hvide dværge, neutronstjerner og sorte huller. Så har vi tre paneler opover, som vi kalder nærinfrarød, midtinfrarød og infrarød. Og det, vi ser her, det er varmestråling.
Så det vi mener, vi ser her, det er faktisk varmegløden, for de der små røgpartikler, de små støvpartikler, der er i rummet ude mellem stjernerne. Når stjernerne lyser på de der små partikler, så bliver de varmet op, og så ser vi den der varmeglød af de der små partikler mod det meget, meget kolde univers. Og så ser vi simpelthen varmegløden fra støvet, så vi kan finde ud af, hvordan ligger støvet fordelt i Mælkevejen. Og man kan også se, hvis man sammenligner med, hvor der ligesom er meget sorte plamager, så er det faktisk nogle af de steder, det lyser op her op over. Så de fire øverste paneler, de er lavet med radioteleskoper. Og det man ser der, det er hvordan det vi kalder gassen, altså enkeltatomer og molekyler, de ligger fordelt i Mælkevejen. Så man kan jo godt være sådan lidt kritisk og sige, okay Anja, skatteborgerne, de har faktisk betalt en væsentlig brøkdel promille af deres skattekroner, til du nu har kunne observere Mælkevejen i alle mulige bølgelængder. Men er du dybest set blevet meget klogere end de gamle grækere, der sad rundt om bålet, for de havde jo ligesom allerede regnet ud, at vi bor i et fladt system. Når vi kigger på Mælkevejen i alle mulige forskellige bølgelængder, så må man sige, at de havde jo faktisk ret de gamle grækere. Ikke? Uanset hvilken bølgelængde vi kigger på, så er Mælkevejen et fladt system. Det, som vi har fundet ud af i dag, som de gamle grækere ikke vidste, det var, at de gamle grækere mente, at Mælkevejen kun bestod af stjerner. Nu ved vi, at vi består i et system, der består af stjerner og gas og støv. Så kan man jo så sige sig selv, okay, så det her, det er så data på en eller anden måde. Det her, det er det, vi er rimelig sikre på, det er det, vi har målt. Men hvad fortæller det os egentlig om den galakse, vi bor i? Hvordan kan vi ligesom finde ud af, hvordan den ser ud? Så det næste, det er et bud, det er en model på, hvad vi tror, de her data fortæller os om vores egen galakse. Så det her, det er en model, det er en tegning. Det ligner et billede, det er det ikke. Det er snyd, det er simpelthen en tegning. Det er et gæt på, hvordan vi tror, vores egen galakse Mælkevejen ser ud. Og i den her model, der mener vi, at solen ligger her, sådan et pænt stykke væk fra Mælkevejens centrum. Og så kan man jo spørge sig selv, hvorfor er det bare en tegning? Fordi det kan jo ikke være særlig svært at lave eksperimentet, vel? Man sender en rumsonde op fra solen, så lader man den flyve uden for galaksen med en mobiltelefon, og så tager man jo en selfie med galaksen som baggrund, og så har man jo ligesom styr på, hvordan galaksen ser ud. Og grunden til, at vi ikke har fået gjort det endnu, det er simpelthen, fordi galaksen er rigtig, rigtig stor. Så Voyager-sonderne, som blev sendt op i starten af 70'erne, og dermed har fløjet i 40 år med en hastighed af over 100.000 km i timen, de er stadigvæk inden for den lille gule cirkel. Og de der Voyager-sonder, de blev sendt op i 70'erne, og jeg skulle hilse og sige til de unge mennesker i 70'erne, var mobiltelefonen ikke opfundet, så de har ikke nogen mobiltelefon, de kan ikke tage en selfie. Så den her struktur, den er altså rimelig stor. Vi mener, der er 100.000 lysår fra den ene side af Mælkevejen til den anden. Vi mener, der er 25.000 lysår fra solen ind til Mælkevejens centrum. Og Mælkevejens centrum består altså af en masse stjerner, der ligger rigtig tæt. Når vi kigger op på nattehimlen fra Danmark, så kigger vi faktisk i den her retning. Så vi kigger faktisk ud af Mælkevejen. Så vi kigger ud mod Mælkevejens udkant. Hvis I nogensinde har været i Sydamerika eller Sydafrika eller Australien, og stået og kigget op på nattehimlen, så har I måske tænkt lidt over, at Mælkevejen er rigtig, rigtig flot, når man står dernede. Grunden til, den er det, det er fordi, så kigger man den her vej, så kigger man faktisk ind mod Mælkevejens centrum. Og det er så grunden til, at astronomer har en forkærlighed for både at have kiggere i Chile, altså på den sydlige halvkugle, hvor vi kan observere vores egen galakse Mælkevejen og se ind mod centrum, og så have kiggere på La Palma, på den nordlige halvkugle, fordi så kan vi kigge ud af Mælkevejen, ud af galaksens centrum, og se, hvad der ligger uden for Mælkevejen. Fordi vi kigger i hver vores retning, fordi jorden ligesom ligger i vejen. I den her model, der mener vi, at solen bevæger sig rundt om Mælkevejens centrum en gang hver 216 millioner år. Og vi ved faktisk ikke rigtigt, hvad der er her på Mælkevejens bagside, men om 108 millioner år, så er vi kommet derom, og så hvis vi har ført en god logbog, så kan vi jo prøve at sammenligne, og så ved vi så, hvad vi kan se herovre. Så alle stjernerne bevæger sig altså rundt i mere eller mindre cirkelbaner. Præcis hvor cirkelagtige de er, det har vi egentlig ikke rigtig noget bud på, fordi hvis man laver sådan en cirkel med en omkreds på 216 millioner år, og vi har jo altså lavet den her måling i cirka 100 år, så har vi altså en meget, meget lille del af den her cirkel. Så det kan godt være, at den kan både være ellipseformet og have alle mulige andre former, fordi vi simpelthen ikke har observeret den længe nok, til vi kan sige præcis, hvordan banen er. For ligesom at finde ud af, hvordan vi ligger i forhold til alle de andre stjerner i Mælkevejen, så er der kun én vej frem, og det er simpelthen, at vi skal ud med Google-bilerne. Og astronomernes Google-biler, de hedder Gaia. Så Gaia-satellitten, som lige nu flyver, den er ved at måle afstanden til 1 milliard stjerner i Mælkevejen. Så når den er færdig om 2 år, så kender vi afstanden nøjagtigt til 1 milliard stjerner i Mælkevejen. Og det er meget, meget mere end de 100.000 stjerner, som vi har styr på i dag. Nu er det bare sådan, at Mælkevejen mener, at vi indeholder 200 milliarder stjerner. Så det vil sige, at når Gaia er færdig, så er vi altså styr på 0,5% af de stjerner, der ligger i Mælkevejen. Hvis jeg nu havde holdt det her foredrag for 10 år siden, så ville jeg have vist jer en model af Mælkevejen, hvor centrum var en lille smule mere rundt,
og vi mente, at der måske var 5 spiralarme, der gik ud fra centrum. I dag har vi lavet flere observationer, så nu mener vi, at centrum er lidt mere aflangt af vores galakse, måske er det, vi kalder en bjælkegalakse, og der ligesom er 2 hovedspiralarme med en hel masse sidearme. Og I kan også se, at der er ligesom antydning til, at der er flere små arme herover, hvor solen ligger, og ikke så meget her, og det skyldes jo, at vi kan altså bedre observere det, der er tæt på. Når I en gang imellem hører astronomer som mig og andre stå og hoppe op og ned af begejstring og sige, at vi har fundet rigtig mange planeter omkring andre stjerner, det er helt fantastisk. Der er masser af planeter over det hele. Der er det altså sådan, at de op til 3.000 planeter, vi har fundet omkring andre stjerner indtil videre, de befinder sig alle sammen inden for den lille gule cirkel. Så vi har altså rigtig, rigtig godt styr på Mælkevejen inden for den lille gule cirkel. Og så antager vi altså, at den lille gule cirkel er ikke speciel. Hvis man lagde den et andet sted, så ville der være lige sådan, og så er det, vi ganger op og siger, at hvis der er 3.000 bare inden for den her lille cirkel, så bliver det jo til rigtig stort tal, hvis vi antager, det samme i resten af galaksen. Det, man kan undre sig mest over i den her model, det er, hvorfor er der ligesom sådan nogle spiralarme her? Og det er sådan, at de der gas- og støvskyer, som vi kiggede på som ørnetogen, de ligger primært i sådan nogle spiralarme. Og man kan tænke, hvorfor tror vi egentlig, de er der? Og når vi nu har så svært ved at finde ud af præcis, hvordan de ligger, hvorfor er vi så alligevel sikre på, at de må være der? Og det skyldes i virkeligheden, at når vi kigger ud af vores galakse, ud på de andre galakser, så er det altså sådan, at de andre galakser, vi kan se, der er ca. 75% af dem, de er det, vi kalder spiralgalakser. Det er sådan nogle galakser, ligesom Andromeda-galaksen, som er kendetegnet ved, at det er flade systemer, der består af stjerner og gas og støv. De 25% resterende galakser, de er lidt mere runde, og de består kun af stjerner, og dem kalder vi så elliptiske galakser. Og der kan man jo sige, at det vi er nogenlunde sikre på for vores data, det som vi kan måle, det som vi har styr på, det er jo, at vi bor i et fladt system, der består af stjerner og gas og støv. Og så kigger vi jo ud på de andre og tænker, så må vi jo være sådan en, ligesom Andromeda-galaksen, fordi der er ligesom de der 2 muligheder, og vi minder mest om dem. Det svarer jo lidt til, hvis jeg nu ikke vidste, hvordan jeg så ud. Jeg havde aldrig nogensinde set mig selv i spejlet, men jeg blev bedt om at tegne en tegning af mig selv. Så ville jeg jo kigge ud på jer og tænke, at vi har nok noget kørende. Jeg er nok en eller anden variant af jer. Det ser ud som om, der foregår et eller andet her. Jeg kan se, at der er nogle hænder. Jeg kan mærke, at der er noget hår. Jeg kan se, at der er nogle fødder. Så vil jeg jo prøve at tegne en eller anden tegning. Og jeg er helt sikker, for en fysiker vil jeg tegne en super tegning. Fordi jeg vil have tegnet 2 øjne, en næse og en mund. Hvorvidt jeg tegnede briller, det vil være sådan lidt 50-50, hvis du skulle ind og næranalyse. Og der vil jeg sige, at hvis jeg tog dem på min egen alder, så ville jeg antage, at jeg havde briller. Hvis jeg tog gennemsnittet af dem, jeg kan se, så ville jeg antage, at jeg ikke havde briller. Så det ville blive lidt modelafhængigt. Men umiddelbart ville det jo blive en meget god model, kan man sige, af hvordan jeg ser ud. Men jeg er helt sikker på, at hvis jeg viste den for mine børn, de ville sidde og dø og grine, og de ville ikke synes, det lignede mig en tøddel. Men det er derfor, vi tænker, at vi må have spiralarm. Det er simpelthen fordi, når vi kigger ud på alle de andre, så har de spiralarm, så tænker vi, så har vi det nok også. Vi skal bare lige have fundet ud af, hvordan de ligger. Andromeda-galaksen, det er en af vores nærmeste nabogalakser. Den ligger i en afstand af 2,4 millioner lysår. Det betyder altså, at når vi ser Andromeda-galaksen på det her billede, så har lyset brugt 2,4 millioner år på at nå ned til vores kikker, så vi ser den i virkeligheden, som den så ud for 2,4 millioner år siden. Vi ved egentlig ikke, hvordan den ser ud i dag. For at vide, hvordan den ser ud lige præcis i dag, så skal vi vente 2,4 millioner år og så tage et billede af den der, for at vide, hvordan den ser ud i dag. Og det er så det, der er virkelig mærkeligt ved universet, det er jo, når man står og kigger op, så fordi lys bruger tid på at nå hen til os, så ser vi stort set ingenting, som det i virkeligheden ser ud. For vi ser egentlig bare ungdomsbilleder af, hvordan det ser ud engang. Så hvis vi kigger ud til planeten Pluto i udkanten af solsystemet, så har lyset været cirka 5 timer undervejs. Kigger vi til solens nærmeste nabostjerne i Andromeda-galaksen, så har lyset været 4 år undervejs. Kigger vi ind mod Mælkevejens centrum, har lyset været 25.000 år undervejs. Og så tænker man, herregud, 25.000 år, det er nok ikke så meget for en stjerne. Men det er jo meget for os mennesker, ikke? Fordi for 25.000 år siden, det er jo sådan nogenlunde der, hvor man mener, at den sidste neandertaler sad nede på Gibraltar og undrede sig over, hvad der var blevet af alle de andre, fordi homo sapiens ligesom havde gang i noget. Så 2,4 millioner år siden, det er jo rigtig, rigtig længe siden, og der tænker vi, om galakser, de forandrer sig jo nok ikke så meget over årmilliarderne, men helt sikre kan vi jo ikke være. Men det med, at lys bruger tid på at nå ned til os, det giver faktisk også nogle helt enestående muligheder. For det betyder jo så, at hvis vi egentlig bare tager en stor kikkert, og vi kigger rigtig, rigtig langt ud i rummet, så kan vi jo faktisk se tilbage i tiden, og nu længere væk noget er, nu mere ungdomsbilleder ser vi. Så vi kan jo egentlig bare lave en observation, og så kigge på en galakse her, og en der, og en der, og så ser vi dem på forskellige stadier af universets levetid. Vi kan altså tegne universets historie på den måde. Så det eksperiment, det er jo simpelthen forfriskende, så det har vi lavet. Vi tog simpelthen Hubble-rumteleskopet,
som er sådan en satellit, der hænger uden for jordens atmosfære. Og fordelen med satellitter, det er simpelthen det rene 7-11. Fordi de kan jo observere 365 dage om året, 24 timer i døgnet. Det kan en kikkert på jorden ikke, fordi en kikkert på jorden, den kan jo observere om natten, hvis det ikke regner. Og når det så er dag, så bliver den jo nødt til at lukke ned, og man skal vente på, at det bliver nat igen. Så satellitter er lidt dyre, men til gengæld, så kan de bruges hele tiden. Så man havde simpelthen fundet et sted på nattehimlen, som Hubble skulle kigge på, hvor man mente, at man ville kunne se til noget nær verdens ende. Fordi der er jo også et problem ved at bo i en galakse. For det betyder jo, at når man så kigger ud i universet, så kigger man jo samtidig igennem alle de der gas- og støvskyer, der er i vores egen galakse. Så nogle gange kan det faktisk være rigtig svært at finde en synslinje ud af galaksen, hvor der ikke ligger nogen af vores egne stjerner eller gas- og støvskyer i vejen og blokerer for det, vi ser. Men man havde fundet et sted, hvor man havde kigget med de store 8-meter kikkerter, som er nede i Chile, og de havde simpelthen observeret en hel nat i 12 timer på det her punkt på himlen, og fundet ud af, at der var ingenting. De kunne simpelthen ikke se noget, når de observerede i 12 timer, så tænkte man, så kan man nok godt se godt ud af galaksen her. Og så satte man Hubble til at stå og kigge i 11 døgn, altså 11 dage og 11 nætter, en rigtig lang eksponering på samme sted på himlen. Og det Hubble så, det var det her. Så alt det, vi ser her, undtagen den der, som er en nærliggende stjerne, det er faktisk galakser. Så der er nogle galakser, de store her, de ligger tæt på, men alle de der små lysende prikker, det er også en galakse bestående af 200 milliarder stjerner, der ligger sammen i rummet. Den ligger bare rigtig, rigtig langt væk. Så det her, det viser jo på en eller anden måde, hvad skal man sige, det dilemma, som astronomer har med at prøve at afkode universet. Fordi ja, vi kan se til forskellige tider, men vi ser det ligesom på et billede, hvor alle tiderne er smasket sammen på en projektion, altså på et billede. Lidt svarende til, hvis man tog alle negativerne fra ens jule, eller billeder fra ens juleaftener, og så smækkede man dem oven på hinanden, og så blev man bedt ud fra det der samsurium af et billede, og prøve at finde ud af, hvilket år havde man de forskellige gæster med til at være med juleaften. Og det er egentlig lidt det samme. Så det her, det er jo igen data, kan man sige. Det her, det er jo virkeligheden, det er jo det, vi måler. Men kunsten og fortolkningen kommer så i at prøve at brede det her billede ud, hvor vi så ligesom ser tingene i bestemt afstand, og prøve at finde ud af, hvad ligger tættere på os, hvad ligger længere væk, hvad ligger til en historisk tid, hvad ligger i en anden historisk tid, så vi kan prøve at tegne universets historie. Det her, det er så universet set i synlig lys. Nu vil jeg lige vise, hvordan det ser ud, hvis man kigger med en infrarød kikkert. Så vi har et Herschel-teleskop, som også har kigget på fjerne galakser. Og der er det så, når man kigger i det infrarøde, så er det den der varme glød fra støvet. Så her kan man sige, det er de galakser, som gør sig bedst med stjerner, der lyser, kan man sige. Så der ser man rigtig mange af de der galakser, som jeg sagde var elliptiske galakser, der mest består af stjerner. Hvis man kigger på varmegløden, så ser man så rigtig mange af de galakser, som har rigtig mange gas- og støvskyer, der er blevet varmet op af nogle stjerner, som man måske ikke kan se helt så tydeligt. Så det her, det er så sådan et Herschel-billede. Alle de her små prikker, hver eneste lille prik, det er simpelthen en galakse. Så der er simpelthen virkelig, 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 virkelig mange galakser i det her billede. Og der er det så, at man tager nogle studerende inde på universitetet, og så giver man dem simpelthen hver deres galakse, og så siger man, her er din galakse, find lige ud af, hvor langt væk den er. Og der sætter de sig så ned og prøver at fortolke lyset, det er det, man ser i sådan nogle spektre her, og banke så meget information ud af de der lyspartikler, som de kan, og prøver at få det oversat til et eller andet, der svarer til, hvor mange år lyset har rejst, for ligesom at prøve at finde ud af, hvordan ligger det i forskellige afstand. Og ud fra den databehandling, så kan man så lave sådan et kort som det her, hvor man ligesom siger, når vi starter med det der billede, så prøver vi at tage alle de her små prikker og placere dem ind på sådan en tidsskala, hvor det her er nutiden, det her er tilbage i tiden, og så prøver at finde ud af, hvordan ligger de til forskellige tider for at beskrive universets historie. Og det er jo der, hvor det bliver, hvad skal man sige, modelafhængigt, og det afhænger lidt af vores fortolkning, og hvor vi måske kommer om 5 år og siger, nå, så tog vi lige fejl, det viser sig, at de ligger i virkeligheden, og vi fik lagt dem her lidt tættere på, men de lå der. Men så man kan sige, at dataerne er jo sande. Man gør det, så det her, det var med Herschel-satellitten. Man gør så det samme med det her Hubble-billede, hvor vi jo altså har galakserne til forskellige tider, og så prøver man ligesom at dele dem ud over en tidsakse, og så ser det sådan her ud. Så her har vi nutiden, og så kigger vi altså tilbage i tiden, så vi har ligesom lagt de galakser, der ligger tæt på os, de ligger her, og de galakser, der ligger rigtig langt fra os, dem har vi så placeret herude. Og det vi så kan se, det er, at der er en tendens til, at de galakser, som er tæt på os, de er faktisk store, og dem, der ligger længere fra os, de er faktisk mindre. Og det tolker vi som, at galakserne er bygget op af en hel masse små dværggalakser, som er klumpet sammen og blevet til de store spiralgalakser, som vi ser i dag. En anden ting, vi kan se, det er, at galakserne ligger i større afstand fra hinanden i dag, end de gjorde tidligere.
Og det passer egentlig med vores model om, at lige siden 1929, der lavede Hubble en observation, det er ham, som rumteleskopet er opkaldt efter, hvor han fandt ud af, at galakserne bevæger sig, det ser ud som om, de bevæger sig væk fra hinanden. Og da han lavede den observation, så tolkede man det som, jamen det må så betyde, at universet det udvider sig. Universet startede med at være mindre, og så er det blevet større. Og der må man sige, at vores fortolkning af det her Hubble-billede, det peger i den samme retning, fordi galakserne er længere væk fra hinanden i dag, end de var tidligere. Og det giver jo mening, hvis man kigger tilbage i tiden, så kigger man jo faktisk også tilbage på et univers, der var mindre. Det vil sige, at afstanden mellem galakserne var jo mindre, fordi alting var tættere på hinanden. Så vi tænker, okay, det passer meget godt med den anden model. Så kan der jo godt være noget om det. Helt sikre kan man jo ikke være. Så det her er altså vores fortolkning af vores data. Og ud fra det, så har vi så lavet den her model for universets historie. Hvor vi siger, jamen vi sidder her i dag i nutiden. Så kigger vi i en eller anden tilfældig retning ud i universet. Og vi kigger tilbage i tiden. Og så når vi kigger rigtig, rigtig langt tilbage i tiden, så rammer vores kigger der faktisk noget, som er sådan en fuldstændig lysende væg. Den der lysende væg, den kalder vi for mikrobølgebaggrundsstrålingen. Og den blev forudsagt første gang af George Gamow, som i 1946 satte sig ned og tænkte lidt over, at det der Hubble var nået frem til, at universet det udvidede sig. Og man skal jo ikke sidde mange sekunder med sådan en model om et udvidende univers, før man begynder at tænke, jamen hvis det udvider sig i dag, så må det jo have været mindre tidligere. Og så var spørgsmålet selvfølgelig, hvor lille har det været? Er det sådan, at universet havde en eller anden størrelse, og så pludselig så fik det vokseværker, der gik inflation i den, og så ville det bare begynde at vokse? Eller har det i virkeligheden været sådan helt lille som en prik, sådan så er sådan nærmest ud af ingenting kom alting, og så har det udvidet sig lige siden? Hvor lille har universet været? Og så var det George Gamow, han sagde, lad os nu antage, bare for sjov, at universet har været så lille, sådan så alle de atomer og elektroner og lyspartikler, som er i universet i dag, de har simpelthen været i så lille et volumen, i så lille et univers, sådan så er lyspartiklerne, fotonerne, de har simpelthen ikke kunne bevæge sig nogen steder, fordi at hver gang de prøvede at bevæge sig, så støtte de ind i en atomkerne eller en elektron, sådan så de hele tiden løb ind i noget. Så universet var altså en stor urtåge. Men samtidig så har vi et univers, der udvider sig. Det vil jo også sige, så kommer der jo et tidspunkt i universets historie, hvor i bedste Carl Nielsen-stil er tågen jo for første gang letter, fordi at pludselig bliver der så god afstand mellem atomkernerne og elektronerne, at lyspartiklerne faktisk kan slippe fri. Altså lidt svarende til, hvis jeg ville løbe ned til den der dør, så ville jeg jo ikke kunne gøre det nu, uden at støde ind i rigtig mange af jer. Jeg ville faktisk have svært ved at komme frem. Men hvis I var i et univers, hvor det hele tiden ekspanderede, det vil sige, at jeres stole kom længere og længere væk fra hinanden, så vil der jo være en første gang, hvor jeg ville kunne løbe i en ret linje ned til bagdøren der, uden at løbe ind i nogen af jer. Og det tidspunkt, hvor lyset for første gang kan undslippe, altså den første lysglimt fra universet, der hvor tågen letter for første gang, det regnede George Gamow så ud. Og så sagde han, jamen det kaldte han så mikrobølgebaggrundsstrålingen, fordi han regnede ud, hvilken temperatur skulle det der lys have. Og fordi universet udvider sig, så sker der nogle sjove ting med lyset, sådan så at det bliver noget, vi kalder rødforskudt. Så det betyder, at det her meget varme stråling, det bliver koldere og koldere. Og derfor regnede han ud, jamen, så skulle man kunne observere det i det, man kalder mikrobølgebaggrundsstrålingen, som i mikrobølgeområdet, som i virkeligheden er en slags kortbølget radio. Radiostråling. Så det skal observeres med et radioteleskop. Dem havde man ikke bygget endnu i 1946, så der gik næsten 20 år, før at Penzias og Wilson de byggede det første radioteleskop. Og det så altså sådan her ud, og det ser lidt sjovt ud, det man kalder sådan en hornantenne. Og vi bygger ikke så mange radioteleskoper i det design mere, for det viser sig, at duer er helt vildt glade for at bygge rædder ind i de der antenner. Og det giver noget støj, så nu laver man mere sådan nogle parabolagtige antenner. Men Penzias og Wilson, de målte altså mikrobølgebaggrundsstrålingen, og for det fik de Nobelprisen i 1978. Og det, jeg synes, der er så fantastisk, det var, at George Gamow bare med hjernen, han sad og tænkte, at hvis det rigtige universet udvider sig, så må det jo på et tidspunkt have mulighed for at være sådan en urtog. Hvis det har været en urtog, så må der have været et første lysglimt. Hvis der har været et første lysglimt, så skal det så sådan her ud, hvis vi går ud og leder efter det. Der går 20 år, før ingeniørerne får bygget det rigtige instrument, så går man ud og kigger. Og så ser det ud, ligesom George Gamow havde tænkt. Og det er jo altså der, hvor man tænker, wow, det kan noget, det der fysik, ikke? At det kan foreslå noget, og derfor tænker vi, det kan godt være, det er en mærkelig model, det der med, at universet udvider sig, og det hele er startet med det, vi kalder Big Bang, men det passer bare med det, vi observerer. Så selvom det er en mærkelig model, og vi ikke rigtig forstår, hvorfor det er på den måde, så må man konstatere, at det er altså bare det, det tyder på, når vi går ud og kigger efter. Det her billede, det skal jeg altså lige beundre, for det gør jo ikke særlig meget væsen af sig.
Men det er jo sådan, at fordi det jo ligger så langt tilbage i tiden, så skal vi kigge igennem rigtig meget snask for at få øje på det, fordi det er jo ligesom det allerfjerneste stråling, vi kan modtage. Så det her, det er simpelthen Mælkevejen, som er alt det lille af. Og så har vi mikrobølgebaggrundsstrålingen, som det der rød-orange bagpå. Og det vil jo altså sige, for at få det der billede af mikrobølgebaggrundsstrålingen på hele himlen, så skal vi have trukket Mælkevejen fra. Og så kan I jo godt se dilemmaet, ikke? Fordi at hvis man nu trækker for meget Mælkevej fra, så får man jo trukket sit signal fra, og så må man jo konstatere, at der var ikke noget i det tidlige univers. Men endnu værre, hvis man nu får trukket for lidt Mælkevej fra, så får man jo tillagt det tidlige univers noget stråling, som måske er fra vores egen galakse. Så jeg skulle hilse at sige, at det er altså noget, vi skændes rigtig, rigtig meget om. Hvordan får man trukket Mælkevejen ud af sine billeder på en måde, sådan så man ikke får taget noget signal fra nogle andre ting med på vejen. Men vi mener, vi har nogenlunde styr på det, så derfor har vi så den her model, hvor vi sidder i dag. Vi kigger så tilbage, og så har vi mikrobølgebaggrundsstrålingen der, og så er det jo, jeg bliver død irriteret som astronom, ikke? Fordi min hede drøm, det var jo at kigge tilbage til tidernes morgen og finde ud af, hvordan er universet startet. Så kommer George Gamow, og så siger han, jamen Anja, det kan da godt være, det er din hede drøm, men det kan du godt opgive, fordi der er ligesom et tidspunkt i universets historie, hvor universet var tåget, så du kan ikke se længere tilbage end dertil, hvor lyset første gang undslap. Og ifølge vores model, så er der altså 380.000 år fra det spændende, der hvor det hele startede, og så til det der lysglimt. Og det vil sige, at George Gamow siger, at ja, de første 380.000 år, dem kan du ikke kortlægge. Du kan godt få lov til at kortlægge de her 13,3 milliarder år, men de første her, dem får du altså ikke lov til at kortlægge. Og det er jo simpelthen super irriterende, og den katolske kirke er lykkelig. De synes, det her det er altidens universmodel. De synes, den er skøn, fordi det giver jo mulighed for alle mulige spekulationer herude, lige fra små børns leg med tændstikker, eller hvad man ellers gerne vil have. Men det er jo så der, hvor man som fysiker tænker, ja, ja, bare fordi det er svært, så er det jo ikke det samme, som det er umuligt. Så det er jo så der, hvor mine kollegaer, partikelfysikerne, hvor Holger Bech Nielsen, som I måske kender, er en af dem, jo giver sig i kast og siger, jamen hvis det er rigtigt, hvad George Gamow har tænkt, at universet var helt tæt og tåget, så betyder det jo, at alle partiklerne er ligget rigtig tæt. Vi kan faktisk godt undersøge i laboratoriet, hvad partikler gør, når de ligger rigtig tæt, fordi det er det, som de gør nede i de store acceleratorer, det der hedder CERN, der ligger på grænsen mellem Frankrig og Italien og Schweiz, hvor de jo så smasker partikler mod hinanden og ser, hvad gør partikler så, når de ligger rigtig tæt og støder ind i hinanden hele tiden. Hvad er det så, man får noget fysik, der foregår? Og på en eller anden måde, så kan de jo så ud fra det, de ved jo, hvad facit skal blive, for de skal forklare, hvorfor mikrobølgebaggrundsstrålingen ser ud, som den gør. Så de skal på en eller anden måde kunne forklare, hvordan går det fra at være rigtig tæt til at blive det. Så kommer jeg fra den anden side og finder ud af, hvad der så sket efter det og tilbage til her. Så man kan sige, at partikelfysikerne prøver at tegne universets historie fra den ene side af mikrobølgebaggrundsstråling, og jeg prøver så at beskrive universets historie fra den anden side af mikrobølgebaggrundsstråling. Og der har jeg jo ligesom den bedre andel, kan man sige, fordi jeg har de der 13,4 milliarder år, og de har også kun 380.000 år at gøre rede for. Til gengæld har de så en større udfordring, fordi de jo ikke rigtig kan se det, som de skal prøve at beskrive. En af de ting, som jeg synes er et helt fantastisk tankeeksperiment, det er jo, at Einstein tilbage i 1915, han tænkte lidt over, hvad er tyngdekraft? Fordi tyngdekraft er jo noget mærkeligt noget, og det han så kom med, det var en model, hvor han sagde, hvad nu den tyngdekraft, som ligesom holder mig tilbage på jorden, hvis det i virkeligheden skyldes en egenskab ved rummet, kan man sige. Altså sådan, så at hver gang man har et objekt, så det her, det er for eksempel en stor galakse, og det her, det er en stor stjerne, og det her, det er en lille planet, så vil det være sådan, at nu mere det der objekt vejer, nu mere krummer det rummet. Sådan så, at grunden til, at man skal bruge mere kraft på at hoppe væk fra noget, der er stort, end fra noget, der er lille, det er simpelthen, fordi man ligesom skal hoppe ud af den der brønd, altså ud af det der hulrum, for ligesom at komme op. Jeg tænker tit på det som, hvis man nu har sådan et gummiland, man spænder ud, og man så har sådan en bedre velvoksen frugtkurv, man smider ud på, hvor der er en vandmelon, og der er et æble, og der er en vindrue, som ligger sig der på gummilandet. Så vil det jo være sådan, at vandmelonen laver en rigtig stor fordybning i gummilandet, og æblet laver en lidt mindre fordybning. Så man så tager en balje med vand og smider ud på det der gummiland, så vil vandet jo løbe hen over gummilandet, og der hvor vandmelonen laver en stor fordybning, der vil vandet jo ligesom ryge ned i den der fordybning, og der vil gå lidt tid, inden vandet kommer op af fordybningen igen. I den her gummilandmodel, der opfører lys sig i universet, ligesom vandet gør. Altså vandet kan kun løbe på gummilandet, og i den her rumtidskrumning, der kan lyset faktisk også kun løbe langs rummet. Så hvis det løber her, kan det løbe i en ret linje, men hvis det ligesom kommer her, så bliver det altså afbøjet rundt om det her objekt, og så skal det op på den anden side.
Og i sådan en gummilagenmodel, så er det faktisk ikke særlig svært at forstå, hvad et sort hul er. Fordi så et sort hul, det er faktisk et område, hvor der ligger noget, der er så tungt, så den fordybning, der bliver i gummilaget, den bliver simpelthen så dyb, sådan så at når vandet eller lyset, det kommer, så ryger det ned i hullet, og så er det simpelthen ikke fart nok på til at komme ud af hullet igen. Det bliver simpelthen fanget ned i hullet. Derfor kalder vi det et sort hul, det er simpelthen fordi vi tænker på det som et hul i rumtiden, hvor lyset, når det kommer ned i fordybningen, faktisk ikke har kraft nok på til at komme op, eller hastighed nok til at komme op igen, fordi at lys har en endelig hastighed på 300.000 km per sekund. Jeg har tit tænkt på, at det måske var meget godt, at Einstein fremlagde den her teori på en fysikerkongres, i stedet for at fremlægge den for en psykiater. Fordi at jeg har tit tænkt på, at Gud, hvad psykiateren ville have tænkt, hvis han havde fremlagt og sagt, at jeg tror, rummet krummer, og lyset det ikke kan bevæge sig i, at det altid bliver nødt til at bevæge sig langs de krumninger, der er i rummet, så tror jeg, at psykiateren tænkte, at det er okay. Men han fremlagde det på en fysikerkongres, og fysikere, de er jo sådan, det kan da godt være, det må da komme an på en prøve, det må vi da teste. Så allerede i 1919, altså bare 4 år senere, der havde man fundet ud af, hvordan man kunne teste det her, fordi man sagde, at hvis vi nu har, det nærmeste objekt, vi har, der virkelig vejer noget, det er solen. Så vi står her på jorden med vores kikkert, så kigger vi op på solen under en solformørkelse, det vil altså sige, når månen går ind foran solen, så vi kan observere de stjerner, der står meget, meget tæt bag ved solen. Og vi har ret godt styr på, hvordan stjernerne står på himlen. Så vi ved ligesom, at denne her stjerne, den ved vi burde stå bag solen, så vi ikke kunne se den. Men det vi kan konstatere, det er, at lyset bliver afbøjet rundt om solen på sådan en måde, så vi faktisk godt kan se det. Så det konstaterede man allerede i 1919, hvor man sagde, okay, det kan godt være rumtidskrumling, det lyder virkelig mærkeligt. Men det passer faktisk med det, vi observerer. Stjernerne ser ud som om, at de står et andet sted på himlen. En anden tegning, som jeg synes er lidt bedre. I kan se, at den her stjerne, som er langt væk fra solen, den bliver jo ikke bøjet, den får ikke bøjet sit lys, så den står faktisk der, hvor stjernen bør stå. Det her er en tegning, der egentlig viser det samme. Hvor vi altså har solen her. En fordybning i rumtidskrumningen, som er stor, fordi solen er tung. En fordybning i rumtidskrumningen fra jorden, der er meget mindre, fordi at jorden ikke vejer så meget. Så har vi en stjerne, der egentlig i virkeligheden står bag solen, så vi burde ikke kunne se den. Men fordi lyset bevæger sig i en ret linje, men bliver nødt til at følge rummets krumning, så når vi observerer den på jorden, så mener vi faktisk, at lyset kommer derfra, fordi vi fortolker det som om, at lyset kommer i en ret linje. Så derfor er det faktisk lidt et synsbedrag, kan man sige, at rummet krummer, men vi fortolker det som om, at det kommer i rette linjer, og så er tingene ikke altid der, hvor vi tror, de er. Så et eksempel på en observation, som vi havde her tidligere i år, som viser, hvad det kan betyde for det, vi kan observere i den helt ekstreme tilfælde, det er faktisk det her. Så det her, man ser her på et billede, det er det, vi kalder en galaksehob. Så det er en hel masse galakser, der ligger sammen i rummet, og når der ligger rigtig mange galakser, ikke så langt fra hinanden i rummet, så laver de en rigtig stor fordybning i den her rumtid. Så de kan påvirke lyset fra bagvedliggende ting rigtig meget. Så i den ene galakse, i denne her galaksehob, der observerede vi pludselig 4 supernovaer. Altså et billede af en stor stjerne, der eksploderede. Og det er sådan, i den her type af galakser, der har vi som regel sådan en stor stjerne, der eksploderer en gang hver 100. år. Så det at se 4 samtidig, så tænker vi, det er statistisk set meget usandsynligt. Og det vi så også kunne se, det var, at lyset fra den her stjerne opførte sig sådan, så vi måtte konstatere, at det var nok den samme stjerne, vi så 4 billeder af. Så derfor fortolkede vi de her 4 billeder som, at når vi kiggede med Hubble-rumteleskopet, så vi i virkeligheden lyset fra en bagvedliggende supernova, en galakse, der lå bagved den her galaksehob, altså heroppe, og så blev lyset afbøjet, sådan så vi egentlig så 4 billeder af den bagvedliggende galakse. Lidt syret, ikke? Og man tænker, kan det nu være rigtigt? Og så er man jo fysiker, så tænker man, det må komme an på en prøve, vi må teste det. Så man satte sig ned og lavede en matematisk model af, hvordan den her galaksehob kunne afbøje lyset fra den her supernova, hvis det var rigtigt. Og så fandt man ud af, at der var faktisk 2 andre lysveje, som også man ville kunne observere fra jorden, hvor lyset kunne gå en lidt anden vej. Den her vej, den var lidt hurtigere. Så der konstaterede man, at der burde lyset faktisk have været nogle år tidligere, end det billede, som vi observerede her, at det 4 gange den samme supernova. Så man burde have kunne se den samme supernova her nogle år tidligere, fordi at der havde lyset en kortere vej igennem rumtiden. Så man gik ned i arkiverne og ledte med lys og lygte for at se, er der nogen astronomer, der tilfældigvis har observeret den her galaksehob på det her tidspunkt, så vi kan se, om der er den her supernova i den her galakse, som teorien siger, der skal være. Og der var så ikke nogen, der havde observeret galaksen, så vi kunne ikke få det testet. Til gengæld var der så også en anden vej her, som var længere, som man konstaterede, når man her i november, for præcis et år siden,
der forventede vi altså, at vi skulle se et lysglimt, der så ud som om, at der var en supernova i den her galakse, men som i virkeligheden var den samme supernova, som den vi så her, hvor lyset bare havde gået en anden vej. Så der sad vi jo parat med kikkerterne nede fra Chile og kiggede mod den her galakse, og bingo, så kom det der lysglimt, og det var præcis ligesom det skulle være, ifølge teorien. Og så tænkte vi, det kan godt være, det er mærkeligt, at rummet det krummer, og det der rumtidskrumning Einstein han har beskrevet, men det passer bare med det, vi kan se. Så det blev publiceret her i marts i år, at vi faktisk mener, at vi har set den her supernova, og at lyset er blevet afbøjet fra den. En af de mest mærkelige ting ved Einsteins teori, det var så, fordi sådan her fysiker, når vi så først vil få bekræftet noget, så går vi jo sådan helt amok og tænker, hvad sker der så? Så man tænker, jamen hvad så hvis sådan to sorte huller, altså to af de der rigtig store fordybninger i rumtiden, hvis man nu har to sorte huller, og de støder sammen, hvad sker der så? Og så vil man egentlig forvente, hvis man tog et sort hul, der vejede 10 gange solens masse, og et andet, der vejede 20 gange solens masse, og de så smeltede sammen, så fik man et større sort hul, der vejede 30 gange solens masse. Men ifølge Einsteins teori, så sagde Einstein, nej, det er faktisk ikke det, vi skal forvente. Vi skal forvente, at det her nye sorte hul vejer en lille smule mindre, fordi noget af den her masse bliver lavet om til energi med Einsteins meget berømte formel E lige mc i anden. Og den energi, måden vi kan se den på, det er, at den laver skulp i rumtiden. Der kommer simpelthen nogle skulp i det her gummilag, som bliver sendt ud i universet. En måde at prøve at tegne det på, det er sådan her, hvor vi altså mener, at hvis vi har to sorte huller, og de støder sammen, så får du et større sort hul, men samtidig får du nogle skulp i rumtiden. Og rumtiden, det er jo altså det her gummilag, som jorden jo også sidder på og bevæger sig op og ned. Og der må man jo sige, at det var nok meget heldigt for ingeniørerne, fordi altså Penzias og Wilson, da George Gamow kom med sit forslag, så tog dem 20 år at bygge det der radioteleskop og gå ud og måle mikrobølgebaggrundsstrålingen. Einstein kom med det her forslag om rumtidsbølger, eller tyngdebølger, som vi kalder det, for 100 år siden. Og det er så først nu, at ingeniørerne har fået bygget det der instrument, og det vidste de heldigvis ikke, da de gik i gang, fordi så havde de nok aldrig fået startet. De tænkte, vi er der lige om lidt, men det blev altså 100 år, inden vi kunne lave en måling. Og den måling, den lavede vi i marts i år, og målingen ser sådan her ud. Så den tynde gule streg, I ser her, det er det, som Einsteins teori siger, vi skulle forvente at måle af rumtidsbølger, og den tynde blå streg, den fede orange streg og den fede blå streg, det er så det, som vi har målt. Og der må man jo sige, det er jo simpelthen fysik på en solskinsdag, for det passer jo bare så rigtig, rigtig godt sammen. Så man tænker, det kan godt være, at det lyder rigtig, rigtig mærkeligt med rumtidskrumning, og det lyder helt vildt mærkeligt med tyngdebølger, der får universet til at stå og skvulpe, og jorden ligesom sidder som sådan en lille korkprok på et stort hav, hvor der kommer nogle tsunamibølger, men ikke desto mindre, det passer med det, vi observerer. Og det er jo så der, hvor man synes, at universet er helt fantastisk gådefuldt, fordi at nu mere vi observerer, nu mere mærkeligt bliver det på en eller anden måde. Men der er jo heller ikke nogen, der siger, at universet er sat i verden for at være specielt husmorsimpelt eller ordentligt. Og der er jo kun én vej frem, det er jo så at prøve at kigge ud og så prøve at fortolke det lys, vi ser. Og det er så det, vi gør som astronomer. Så nu vil jeg holde op med at tale, så der bliver tid til nogle spørgsmål. Men det, vi ser her, det er nogle galakser observeret med Hubble-rumteleskopet, hvor man kan se, at galakserne kommer så tæt på hinanden, sådan så de er begyndt at støde sammen. Og det mener vi så måske vil ske for Mælkevejen og Andromeda-galaksen om en 3-4 milliarder år. Og der kan man jo så snakke om at være født for tidligt, ikke? Fordi lige nu har de det jo fedt på den sydlige halvkugle. De ser Mælkevejens centrum, og vi ser sådan Mælkevejens udkant. Det ser ikke så imponerende ud. Men det er også der har Andromeda-galaksen. Så om 2 milliarder år, så er Andromeda-galaksen kommet meget, meget tættere på. Og så kan vi altså stå om natten og kigge op på Andromeda-galaksen. Og så er det ellers værd, at vi forstår, hvad en spiralgalakse er, for så har vi jo en meget, meget tæt på, hvor vi kan lave rigtig mange observationer. Skal man være bekymret over det? Ikke rigtigt. 2 milliarder år er lang tid. Og de to galakser, de kommer til at gå igennem hinanden. Der er så god plads mellem stjernerne, så der kommer egentlig ikke rigtigt til at ske noget andet, end de ændrer en lille smule udseende, men det kommer ikke til at betyde noget for de enkelte stjerner. Så med det vil jeg åbne op for spørgsmål og sige tak for god ro og orden. Så jeg tænkte, hvis der er nogle spørgsmål, så hvis I siger det, så gentager jeg det lige, så alle kan høre det, fordi der er ikke så meget ved at høre svaret på et spørgsmål, hvor man ikke kan høre, hvad der bliver spurgt om. Og så kan den, der spørger, også lige høre, om jeg har forstået spørgsmålet rigtigt. Så der er to gode effekter på det. Ja? Det her Herschel-billede, du viste, hvor stort er det i gradtal i forhold til det der oppe i din tid? Så spørgsmålet, det er, hvor stort et udsnit af himlen er det, at man ser her? Jeg mener, at det er
6 gange 6 bueminutter. Og et bueminut, det er, så himlen kan inddeles i 360 grader, og så hver grad er 60 bueminutter. Så jeg mener, at det er sådan pænt stort, fordi at fuldmånen er den 15 eller 30 bueminutter. Er der nogen fra astronomiholdet, der kan huske det? Den er en halv grad, ikke? Så den er 30 bueminutter. Så vi ser 6 gange 6, så vi ser altså noget, som er noget, en del mindre end fuldmånen. Altså, så vi ser et forholdsvis lille område af himlen. Tror jeg. Så hvis du nu går ud og googler det, og det er helt forkert, så må du bare tilgive mig. Men jeg mener, det er sådan sandt. Ja? Er der sandsynlighed for, at der er liv andre steder? Så spørgsmålet er, der sandsynlighed for, at der er liv andre steder? Der vil sige, ja, sandsynlighed er der helt sikkert. Og jeg vil personligt blive meget, meget overrasket, hvis der ikke var liv andre steder. Fordi at for bare 10 år siden, så kendte vi kun til planeterne i solsystemet. Og nu har vi jo fundet de der 3.000 planeter omkring andre stjerner. Og godt nok er det inden for den lille gule cirkel. Men på den anden side, så kan man jo sige, at det tyder jo på, at der ligesom er planeter alle steder, og alle stjerner har planeter. Så store stjerner har planeter, og små stjerner har planeter, og de er store og små planeter. Så det ville være rigtig, rigtig mærkeligt, hvis der ikke skulle være, når der er så mange planeter, der ikke skulle være nogen af dem, som ligger i den rigtige afstand fra stjernen, til at det har den rigtige temperatur, til man kan have flydende vand og en atmosfære, der minder om noget, som vi kender det, når der er så mange muligheder. Altså, men fysikere, vi er meget alt eller intet. Så hvis man går rundt med og spørger på Niels Bohr Instituttet, så vil man enten få det svar, som er, der er kun liv et sted i universet, og det er på jorden, punktum. Eller også så får man mig, som står og hopper op og ned og siger, at der er liv alle vejen, og der er simpelthen milliarder af planeter bare i vores egen galaksemælkevejen, hvor der er levende organismer. Vi er sådan meget enten eller-agtige. Sandheden ligger tit midt imellem, men der er vi ikke. Vi er lidt ude i kanterne. Og, ja, så vi har ikke helt fundet jordens tvilling endnu, så vi har fundet nogle planeter, som størrelsesmæssigt er værd at være nede omkring jordens størrelse, og som i afstand fra deres stjerne også passer med den afstand, jorden har fra solen. Men vi har så ikke fundet dem omkring en sollignende stjerne. Altså, så man kan sige, hvis man fortolker jordens tvilling som, det skal være en sollignende stjerne med en jordlignende planet i samme afstand, som vi er, så har vi ikke fundet den endnu. Men vi har fundet det næstbedste, nemlig en lidt mindre stjerne, hvor planeten så ligger lidt tættere på, og det er en jordlignende planet, fordi man vil gerne være lidt tættere på. Hvis stjernen er lidt mindre, så lyser den ikke så meget, så vil man være tættere på for at kunne holde varmen. Og hvis det er en stor stjerne, vil man gerne være lidt længere væk for ikke at få det for varmt. Så vi har fundet en variant af noget, der ligner, kan man sige. Hvor mange lysår er den? Se, det kan jeg ikke huske, men det er jo inden for, altså det er sådan inden for 100 lysår. Altså, så det er sådan inden for. Det er realistisk at have en samtale, ikke? Men det er sådan en lidt kedelig samtale. Altså jeg mener, at det var i størrelsen over 43 lysår eller sådan noget, uden at jeg tør at lægge ud. Altså det vil sige, hvis vi sender et signal nu og siger, hej, her er vi, så går der 43 år, før de har hørt det. Så lad os give dem et år til lige at forstå, hvad det er, vi spørger dem om. Så går der jo 43 år yderligere, altså det vil sige, så er der jo 86 år, før vi får et svar, ikke? Og så er spørgsmålet selvfølgelig, om man har fået lavet en god nok notesbog til, der er nogen, der kan huske, hvad spørgsmålet var, når svaret kommer tilbage. Så det er ret tæt på, fordi vi er jo inden for den lille gule cirkel, men alligevel er det ret langt væk, altså fordi afstanden i universet er så fuldstændig svimlende store. Så på den måde kan man sige, betyder det så noget, at der er liv andre steder i universet? Fordi det er alligevel svært at rejse ud til dem, og det er svært at kommunikere med dem. Og der vil jeg sige, ja, jeg synes, det ville være fedt, hvis der var liv andre steder, men vi skal have fundet en ordentlig raketmotor. Vi skal have taget et livtag med Einstein, som siger, at intet kan bevæge sig hurtigere end lyset, for at vi ligesom skal kunne gøre os håb om at komme ud og besøge dem. Altså, og så skal vi jo måske også have fundet en måde at slå kedsomheden ihjel på, ikke? Fordi bare at rejse fra jorden ud til Pluto, det tager 15 år, hvis man bygger den hurtigste rumraket, vi kan bygge, ikke? Altså, hvis stakkels Andreas Mogensen skulle derud, han kunne nå at lave rigtig mange perleplader. Det bliver jo så kedeligt. Altså, så hvis man ligesom skal endnu længere væk, altså, der skal vi ligesom have fundet på noget, som kan få tiden til at gå hurtigere, eller man bliver frosset ned, eller et eller andet, ikke? Fordi ellers så. Ja. Ja, alle er forskere, altså både amerikanerne og europæerne forsker jo i den nye raketmotor, ikke? Fordi man kan sige, at den type raketmotor, vi har, den er egentlig lidt oldnordisk. Altså det er jo sådan en anden verdenskrigsagtig teknologi, ikke? Ja, og det kræver ilt på hele turen, og det kræver alt muligt andet, og det kan ikke rigtig komme op i omdrejninger, og det er jo helt vildt farligt. Altså det var jo derfor, vi holdt vejret, da Andreas skulle op, fordi at det man gør, det er, at man blander hydrogen og ilt, og det giver knaldgas, og det giver en stor eksplosion. Så det er sådan en eksplosionsmotor
på den kedelige måde, kan man sige, hvis det går galt. Ikke? Og det ville være meget rart, hvis vi kunne finde noget, som var lidt mere sådan stille og roligt. Så har vi et sidste spørgsmål. Nu har vi jo for nylig lige haft et indtryk på himlen. Ja. Og han fortalte mig, at det var cirka på størrelse med en knytnæve. Mm. Men der kom så et indslag lidt senere i Danmark Radio, hvor de viste, at der var en eller anden på en bygmesters terrasse. Altså resterne. Kan man være sikker på, at der ikke er stråling i den masse, der lander i det her flod? Så det var et langt spørgsmål. Så vi har lige set en lille kugle på himlen. Og det er jo en rumsten, som er landet eller fløjet ned gennem jordens atmosfære. Og spørgsmålet er selvfølgelig, brænder den op i jordens atmosfære, eller vil der være et stykke sten, der lander et sted? Og så var spørgsmålet, hvis nu stenen er landet et sted, man finder den, er der så risiko for stråling fra den her sten? Og der vil mit umiddelbare svar være nej. Altså, så der er ikke noget farligt ved at samle den op, eller meget stor radioaktivitet. Der er heldigvis en lille smule radioaktivitet i de der sten, og det er så det, der gør, at vi kan datere dem, sådan så vi kan konstatere, at det er en rumsten, fordi vi kan finde ud af, at den er ældre end jordens overflade. Men det er ikke noget, som er farligt på nogen måde, fordi altså, der er jo en lille smule radioaktivitet alle vegne, også i betonen her i væggen og sådan noget. Så lidt radioaktivitet, det skal man ikke være bange for, men store mængder skal man selvfølgelig, og det er der ikke i den der rumsten. Og det er jo ret fantastisk, der kom sådan en rumsten, fordi der er jo faldet 4 meteoritter i Danmark over lidt over 100 år, og der er cirka, man ser cirka 5 om året, hvor man, og nu har vi altså haft 3 bare inden siden 2009, ikke? Så inden for de sidste 6 år, der har vi haft 3 ildkugler i Danmark, hvor der har været mulighed for at være en sten. Altså det er statistisk set helt usandsynligt, at vi skulle være så heldige. Og vi havde jo en uden for København, den der hedder Ejby-meteoritten, som faldt her tidligere i år, ikke? Så 2 på et år, det er også helt usandsynligt. Og så var der Maribo-meteoritten, som jo faldt for nogle år siden. Og så er der en Mern-meteoritten ned fra Lolland, og så er der en meteorit ved Aarhus, som jeg tror er det nærmeste, der kommer jer, som man har fundet. Jo, det er det, man har fundet. Okay. Altså, men den sidste her har man ikke fundet endnu. Der har man set i ildkuglen, men man har ikke fundet resten. Altså, så der var jo den der helt skønne historie med Ejby-meteoritten, med sådan en pige, som havde frikvarter, og så sagde hun til læreren, nu vil jeg gå ud og lede efter en meteorit, for det har hun set i TV-avisen, at der var faldet sådan en sten på rummet, og læreren sagde, jamen gør du det, lille ven, det gør du der bare, Mathilde, ikke? Afsted med dig. Og så kommer Mathilde tilbage og siger, se, jeg har fundet en meteorit, og læreren siger, ja, det er fint, puff, ikke? Og så Mathilde, hun er en stadig lille pige, så hun tager med den der op, og så kommer hendes far og siger, jeg har altså fundet en meteorit, men læreren mente bare, det var en sten, og så kigger faren på den og tænker, det er en lidt sjov sten, og så sender de den ind til Geologisk Museum, og så var det faktisk en rumsten. Og den lille rumsten hedder nu Mathilde, fordi man så opkaldte den efter hende. Så det synes jeg, altså så på den måde kan man jo sige, at når der kommer de der nyheder, de kommer i TV-avisen, så hjælper det faktisk. Så man har fundet næsten 9 kilo af den meteorit, der faldt, spredt som flere forskellige steder omkring det stykke uden for København, der hedder Ejby, altså Ballerup Herlev. Jeg ved ikke, hvor godt kendt de er over på Sjælland, men der sådan lidt nordvest for København. Ja. Tror jeg, der eksisterer hvad? Ormehuller. At der eksisterer ormehuller. Så spørgsmålet er, eksisterer der ormehuller? Så det er et rigtig godt spørgsmål, fordi i den der gummilagen-analogi, jeg gav jer med, at sorte huller, det er sådan nogle helt, helt dybe fordybninger i rumtiden. Altså noget, som ligesom går ned og laver sådan en brøn-agtig ting. Så kan man jo begynde at spekulere på, okay, så rumtiden krummer. Men der er jo ikke noget, der fortæller os noget om, hvordan er rumtiden egentlig fordelt. Så man kan sagtens forestille sig, at universet har en fordeling, ligesom sådan en badesvamp, som man kan købe nede i Grækenland. Altså de der har en masse små huller, og så er sådan helt, kan I se dem for jer, ved I hvad jeg snakker om? Sådan, hvor man så kan sige, at gummilaget, det svarer så til alle de overflader, man har inde i den der badesvamp. Og hvis man så forestiller sig, at man har det der gummilag, og man har det der sorte hul, der stikker dybt ned, men at gummilaget i virkeligheden er krummet sammen på en eller anden sjov måde, så kunne man godt forestille sig, at der var et sort hul fra en flade hernede, sådan så de to sorte huller faktisk møder hinanden, så man faktisk får lavet en genvej, hvor man kan sige, nu sagde jeg, at vandet eller lyset, det skal bevæge sig på overfladen af gummilaget, men så har det jo pludselig mulighed for at slå genvej gennem de der to sorte hulbrønde, der møder hinanden, og sådan to sorte brønde, eller to brønde, det kalder man så et ormehul, det er sådan en slags genvej, man kan slå i universet. Og teoretisk set er der ikke noget forhindre i, at de findes. Vi har endnu ikke styr på, hvordan rummets geometri er, så der er heller ikke nogen observationer, der modbeviser, at de vil være der. Så spørgsmålet er, om man kan rejse gennem dem.
Og det ved vi simpelthen ikke. Altså dem af jer, der kan huske en gammel science fiction film, der hedder Contact med Jodie Foster, så er det faktisk det er på den måde, hun rejser. Det er faktisk gennem sådan et ormehul, hvor de gør brug af den. Så det var et meget langt svar, hvor det i virkeligheden det rigtige svar, det var, det ved jeg ikke, hvad synes du selv?